kraftig regn, som vi har i den nordlige del. Kamp mellem Jakob Sivel Andersen og så altså Mads Frederiksen. Side om side, nærmest ind på langsiden her. Hvordan kommer det til at gå, kære venner? Heldigvis godt ser det ud til. Ja. Tak for det. Ej, men til gengæld for enden af langsiden, der har vi crash big time. Vi har, og det er faktisk det er de tre første i løbet. Nej, og der er flere kørsler. Puha. Hold derop. Rødt flag, rødt flag. Der er heller ikke andet at gøre. Rødt flag simpelthen. Sikke et crash. Og nu krydser jeg bare fingre for, at det kun er materiel skade.